Velkommen til. Vi har en lille ceremoni, som vi skal starte dagen med. Søren Tingstedt blev i dag hyldet for at have fundet vej til Superliga-debutanttavlen i Børge Bakhuset. Det er jeg meget glad for og stolt over. Ja, det har været en drøm i mange år at spille min første Superliga-kamp. Hvert halvår markeres det, hvis spillere fra OB's egen talentafdeling har fået Superliga-debut i den forgangne halvsæson. Det er jo en kæmpe stor del af den her fabrik, det er at få nogle unge spillere igennem ungdomsakademiet og så komme op på Superligaen. For Søren Tingstedts vedkommende skete det 22. september på udebane mod FC Nordsjælland. Og så ind med Søren Tingstedt. Ja, det var en fed kamp. Nordsjælland havde taget på os i første halvleg i hvert fald, men jeg synes, i anden halvleg fik vi styr på det, og det var egentlig også der tog initiativet i kampen og få scoret til 2-1. Og der kom jeg så ind, og så har vi en masse chancer til sidst, som vi desværre ikke får udnyttet. Og jeg har også selv en friløber lige 30 sekunder før, at kampen bliver fløjtet af. Men, er der en mulighed? Tingstedt fri! Tingstedt fri! Og det er en stor redning! Søren Tingstedt begyndte til fodbold i Nibe Boldklub, og efter en tur til Aalborg Freja skiftede han som ungdomsspiller til OB. Du er en del af en fodboldfamilie, som jeg kender rigtig godt. Du er heldigvis et større talent end farmand, og så har du en langt højere disciplin end din onkel. Talentet og disciplinen har hidtil ført til 4 officielle kampe i OB-dragten. De 3 første kampe fandt sted i løbet af bare 1 uge i slutningen af september. Jeg tror egentlig bare, at jeg troede, at hun kom. Altså, det hele gik jo lidt stærkt for ikke at have spillet noget til lige at få 3 kampe. Søren Tingstedt ind til sin anden Superliga-kamp her i den sæson. Man havde gået og forberedt sig lidt på det på en eller anden måde, og gået og håbet på, at det ville ske, så det var bare dejligt. Ind med 19-årige Søren Tingstedt, ud af en stor fodboldfamilie i legendarisk nærmest fodboldfamilie i Nordjyske. Nu ser den unge angriber frem til en spændende forårssæson. Personligt håber jeg på noget mere spiltid, og få lov til at vise fansene, hvad jeg kan og hvad jeg kan bidrage med til holdet. Og som hold håber jeg selvfølgelig, at vi kommer i top 6, som er det, vi stræber efter lige nu. Og så har vi selvfølgelig også en pokalturnering, som vi gerne vil videre i.